Ja, så vil jeg gerne have lov til at forklare lidt JavaScript, og vi har selvfølgelig, ligeledes som vi har ved forestillinger, en nedtælling, så er det også oplagt ved billetter, at have en timer, der viser, hvornår billetsalget starter her, og det er den 2. maj. Og der kan I se, der kører den ned der. Og for at lige forklare, hvordan det fungerer, så handler det om, at først så skal vi lave en variabel, hvor jeg sætter den dato, som den skal til ned til, og det er jo det er premieredatoen den 2. maj. Og så skal vi og så vil, så skal vi have lavet en funktion, og det er for at vi kan at den opdaterer hele tiden, så at der står det korrekte antal dage, timer, minutter og sekunder. Så først her, så får vi, først her, så henter vi i funktionen her først den dagens dato. Og hernede, så kan vi så se, at så og så er det vi så skal udregne her i den her funktion her, det er distancen, eller og her står der så distance, det skal så forstås som om, at det er så den tid fra nu af til nedtællingsdatoen. Den skal vi så regne ud her, og der skal vi så differentiere her i dage, timer, minutter og sekunder. Og nu forklarer jeg bare lige her, at for at vi kan regne dage ud, så tager vi distancen, og så dividerer vi det med, hvad der er bestående i en dag. Og her der ser vi, at på en dag, der er der 1000 millisekunder, 1000 per minut. Nej, det er noget vrøvl. I et sekund er der 1000 millisekunder. Og i et minut er der 60 sekunder, og en time er der 60 minutter, og på døgn er der 24 timer. Og så er det så, at vi her det næste, for at vi kan få timer, der kan vi så se her, at der så tager vi så og adskiller dage fra. Og det kan vi så ved at dividere her, kan du se, 1000 gange 60 gange 60 gange 24. Og der er det så, at vi fjerner 24, og så får vi timerne. Og sådan fremdeles foregår det så hernede. Og så er det, at vi for at kunne udskrive de her resultater her, der skal vi så referere til dommen, hvor vi skriver document, get element by ID. Og det er så den her time 2, og det viser så, hvor at vi skal udskrive resultatet hen. Og så først, så det her det refererer til dage, og så kommer der til at stå et D, og så her skriver den timerne ud, og skriver den T og minutter, og så fremdeles. Og så er det så, at hvis nu er distancen, altså tiden er udløbet, det vil sige så, at distancen er mindre end 0, i den her kontrolstruktur, så skriver vi så, får vi den så til at skrive, at den er expired, den her nedtælling. Og så vil jeg lige vise den anden del hurtigt. Og som vi ser her, så har vi et billede til højre. Og der går lidt tid her, og der kan man så se, at den så har sådan et indbygget lille galleri, hvor den skifter billeder. Og så hvis vi kigger tilbage her, og der er det for at det at kunne lade sig gøre, så skal vi lave en array, og det laver vi her, opretter vi her, og der har vi så de forskellige billeder, alle de forskellige billeder, der skal være i det her array her, og det skal gå fra, og det skal starte fra den første billede af her, ser vi, og så har vi bestemmelsen af, hvor lang tid hver enkelt billede skal optræde. Og det efterfølgende her, så skal vi lave en funktion, og det er, at det skal være et slideshow. Og der er, for at det her det kan fungere, så skal vi lige referere til dommen. Og der gav vi, der kan du se her, vi har, der refererer vi til ID'en, som er grid 3.4. Og der viser den så her, at længden her, at den skal køre den længde her i den valgte tidsbestemmelse, som vi har, og så skal den ellers gå
hele arrayet igennem funktionen her, og det vil sige så, at den vil lave et slideshow, hvor den skifter mellem de ved enkelte billeder, og der lukker vi den her. Og til sidst her, så har vi en lille console log, eller en lille udskrivning, console log, en lille loop, hvor jeg ikke var dygtig nok lige til at finde en god løsning, så der kommer et lille loop her, hvor den skriver ud fra 1 til 11. Og ja, det var det.